Hele belysningsområdet står over for meget store udfordringer i de kommende år. Af miljømæssige årsager udfaser vi traditionelle lyskilder som glødepærer og kviksølveholdige pærer. Vi har i et projekt på Hoderskolen på Stevns implementeret en ny energibesparende belysningsform, som anvender en kombination af LED-teknologi og dagslyset udenfor. Det hedder hybridbelysning. Vi har i et klasselokale på Hoderskolen implementeret LED, som drives af solceller, som er oppe på taget af skolens bygninger. Solens stråler sendes ned på solcellerne, som giver den nødvendige elektricitet til LED'erne. Vi har også implementeret batterier, som oplades af solcellerne udenfor. Og det betyder, at på de tidspunkter, hvor der ikke er nok dagslys udenfor, så er der alligevel lys i LED'erne inde i klasselokalet. Dagslyset, som vi har udenfor, det er optimalt. Det sikrer, at vi har både en god indlæring, trivsel og sundhed. Når vi vågner om morgenen, så har vi gylden lys, som er godt til at vågne i. Senere på dagen, når vi skal arbejde, ja, så bliver lyset mere blåligt hvidt. Det gør, at vi bliver mere fokuseret og har en stor indlæring. Og sidst på dagen, så bliver dagslyset udenfor mere rødligt. Det gør, at vi slapper rigtig godt af. Vi har i et af gangarealerne på Hoderskolen implementeret fiberbelysning, hvor solens stråler ved hjælp af optiske linser fokuseres ned i fiber, som fører dagslyset ind i bygningerne. Det er således, at det er et forskningsprojekt, hvor vi arbejder med at optimere lyskvaliteten. Det har vist sig, at specielt den rødlige del af lysets spektrum har stort tab ved transmission igennem fiberen. Og derfor har vi arbejdet på at optimere lyskvaliteten. Det har vi gjort ved at tilsætte en LED-teknologi, som netop giver ekstra rødligt lys til lyset på gangarealet. Vi har også på Hoderskolen implementeret i et opholdsområde uden for et af klasselokalerne hybridbelysning, hvor lyset sendes ned igennem en lysgang. Dermed så sørger vi for, at dagslyset kommer effektivt ned i de områder, hvor eleverne opholder sig. Og lyskvaliteten, den er optimal. Det er således, at det lys, der kommer ud igennem en lysgang, stort set er identisk med dagslyset udenfor. Og det sikrer, at børnene fungerer optimalt. Hybride belysningssystemer har et meget spændende potentiale for fremtiden. Det er ikke kun energibesparelser. Det er også det, at vi kan sikre, at på landets skoler, at man får optimal indlæring hos eleverne. Og her der mener jeg, at vi har en meget stor udfordring i fremtiden med at sikre, at vi får dagslys ind i bygningerne, men også at vi er med til at, som forskere, at sikre, at vi får den fornødne evidens. Det vil sige, at der skal laves forsøg med, hvordan børnene lærer bedre med den nye hybride belysning.